Kære interesserede, velkommen til vores lille video, som vi har lavet for at guide jer smertefrit igennem tilmeldingsprocessen. Vi går ud fra, at I inde på Havkærgruernes hjemmeside har været inde og kigge under træf og træfprogrammer, hvor I får et overblik over de forskellige informationsmateriale, der er omkring træffet. Når I er klar til at tilmelde jer, så vælger I valgmulighed 3 hernede. Der, hvorefter vi vil blive bragt ind på en oversigt over de forskellige aktiviteter på trappen. Med undtagelse af dem, som vælger kun at deltage ved afslutningsfesten, det vil sige, hvis I deltager ved bare et enkelt arrangement på trappet, er det første, I skal gøre selvfølgelig at tilmelde jer selve trappet. Det gør I ved at trykke på Attend herover. Sådan. Og så kommer I ind på selve aktivitetens side. Og der får I en række oplysninger. I kan se, hvor meget det koster, hvornår det er, hvor det kommer til at ligge henne. Men vigtigst af alt, herinde kan I købe en billet til trappet. I kan se, hvor mange billetter der er tilbage, hvornår salgsfristen udløber. Og herover der kan I selvfølgelig kun vælge en billet, i og med at tilmeldingen er personlig. Så jeg trykker tilmelding. Sådan der. Og så vil vi gerne lige have nogle oplysninger på jer, så vi er sikre på, hvem der har tilmeldt sig til hvad. Der er det heldigvis sådan, at jeg har sådan en formularudfylder her, som sætter oplysningerne ind. Vi ændrer lige på min e-mailadresse. Vi kalder mig for Cam Deltager. Og vælger I et kodeord, så kan I altid gå ind og se en oversigt over, hvad I har tilmeldt jer. Så det vil jeg råde jer til at gøre. I mit tilfælde vælger jeg det meget nemme kodeord PAGAJ, P-A-G-A-J. Sådan der. Og en adresse er også meget rar at have på deltagerne, så det kan I også indtaste der. Men vigtigst af alt, så vil vi meget gerne have jeres medlemsnummer nederst. Godt. Jeg er nu klar til at tilmelde mig, og min tilmelding bliver behandlet. Sådan der. Jeg har en profil på Facebook, og jeg tænkte, det kunne være sjovt, hvis mine venner også kan se, at jeg har tilmeldt mig trappet, sådan at dem, der enten ror kajak i forvejen, eller kunne have lyst til at ro i kajak, bliver motiveret til at deltage. Så jeg trykker her del på Facebook. Sådan der. Og skriver en lille besked til mine venner. Sådan. Nu kan min Facebook-kontakter se, at jeg deltager på trappen. Tilbage til tilmeldingsbekræftelsen. Det her nede behøver I ikke at bekymre jer om. Det eneste I skal vide, det er, at vi har modtaget jeres tilmelding, og at I snarest muligt efter fristens udløb vil modtage en e-mail fra træfudvalget med bekræftelse på, at I er registreret, samt det beløb I skal betale. For at komme tilbage til oversigten og tilmeldelse af de andre aktiviteter på trappen, trykker I på linket hernede i højre hjørne. Se andre aktiviteter på trappen. Sådan der. Godt. Sidste år, der var jeg lidt træt af at sove i telt, så i år har jeg besluttet mig for at benytte mig af muligheden for at leje et værelse. Jeg trykker derfor på værelsesbooking, og jeg kan se, at der kun er 4 personers værelser tilbage. Det gør ikke så meget, for jeg har besluttet mig for at deltage sammen med 3 andre fra min klub, og vi kan dele værelse sammen. Jeg vælger derfor at booke et enkelt firmandsværelse. Sådan der. Godt. Samme procedure som sidst, fordi jeg indtastede min kode, så kan den huske mine oplysninger og taster dem ind med det samme. Så jeg trykker Complete Registration. Og det behøver jeg ikke at dele på Facebook. Sådan der. Og nu har jeg også et sted at bo. Det var da rart. Vi går tilbage til oversigten over aktiviteter. Og så kunne jeg egentlig godt tænke mig at deltage. Jeg har udvalgt kajakreparation. Jeg har fået en lille skade på min kajak, og det kunne jeg godt tænke mig at lære at lave. Så jeg trykker på deltage ved kajakreparation.
Pokkers også. Der er ikke flere billetter tilbage. Nå, jeg kan altid tilmelde mig på ventelisten. Sådan der. Og som noget specielt for ventelisten, så kunne vi godt tænke os et telefonnummer, så vi kan komme i kontakt med jer, hvis der skulle blive en ledig plads. Sådan der. Godt. Og jeg trykker på tilmelding. Tilbage til oversigten. Nu skal der ikke være hårdt arbejde og vandflaskeri det hele. Det må også godt være festligt en gang imellem. Så for dem, som enten vælger kun at deltage ved afslutningsfesten, eller for dem, som bliver til lørdag aften og gerne vil have noget godt at spise, tilmeld jer afslutningsfesten der. Sådan der. Og jeg trykker registrere. Sådan der. Og det bliver ikke at dele. Godt. Jeg er sådan set nu færdig med min tilmelding til de forskellige aktiviteter og kan lukke hjemmesiden ned. Det gør jeg der. Sådan der. Som det sidste, så vil I lægge mærke til, at I inde i jeres indbakke får en del bekræftelser på de arrangementer, som I har tilmeldt jer. Vi har ikke kunnet slå dem fra, for de er egentlig irrelevante i forhold til de oplysninger, I har allerede. I ved, at vi har modtaget jeres tilmelding, og at I vil blive kontaktet af os, når vi har regnet sammen, hvor mange penge vi skal betale. Så dem kan I for så vidt bare slette. Vil I lige have en påmindelse om, hvilke aktiviteter I har tilmeldt jer, så kan I altid gå tilbage på Eventbrite's hjemmeside. Og hvis ikke, at I allerede er logget ind, nu har den logget ind for mig, så kan I altid gøre det her. Sådan der. Godt. Og der kan jeg se, at jeg har tilmeldt mig træfgebyr og værelsesbooking og afslutningsfest. Sådan der. Der har jeg et fuldt overblik over, hvad jeg har tilmeldt mig. Og jeg kan gå ind og ændre på de oplysninger, jeg har indtastet og opdatere jer. Har I spørgsmål til tilmeldingsproceduren eller andet omkring træffet, er I altid velkomne til at kontakte træfudvalget ved at trykke heroppe øverst på siden på kontakt sommertræfudvalget, sådan der, hvor I får mulighed for at taste en e-mail ind. Alle henvendelser vil blive besvaret hurtigst muligt, og i yderste nødstilfælde, hvis det er noget, der virkelig haster, så er I velkommen til at sende en sms til mig, Nicolas, på 31 12 77 12. Og I kan til enhver kigge ind på Havkagergårdenes hjemmeside under træfprogrammer for seneste oplysninger omkring træffet. Dernede i valgmulighed nummer 4 vil der altid ligge en senest opdateret plan med tidspunkter for de forskellige aktiviteter, som I eventuelt også kan printe ud lige inden I tager ned på træffet. Det var alt for denne gang. Vi glæder os til at se jer nede på trappen.